yellow lamb truck ligner Bumblebee. På passagersædet, det er en stick, baby, det er mit company. Det er et stick-up, kommer hjem hver aften til en mami, som er hen og ned i vejret i fedt lingerie. Bror, smykker for mig, det er mere værd end bare ædelsten og diamanter. Det definerer ligesom en tid i mit liv, og definerer ligesom, hvem jeg er, uden at skulle være for materialistisk. Jeg går meget op i, at smykkerne matcher, hvem jeg er, i takt med, at man vokser. For eksempel så går jeg ikke rundt med mine store 5 kilo guldkæder mere, eller 2 kilo, som jeg havde på det tidspunkt. Jeg har mange kæder, store kæder, gamle kæder, som minder mig om tider, man havde dengang. Nu er man ligesom vokset med tiden, og nu er det sådan noget som en tenniskæde med de bedste sten, som jeg sætter pris på. Dem, der ved, de ved det. Det betyder meget i den forstand, at det er ligesom en forkælelse. Lad os sige, at konen godt kan lide at få lavet sit hår eller negle og så forskellige ting, ikke? Så det er ligesom det er den måde, man forkæler sig på som mand, ikke? Hvis jeg gik op i, at smykkerne skulle være en investering for mig på den helt rigtige måde, så havde jeg siddet her med 10 kilo guld bare. Jeg kan godt lide at bære dem, og selvfølgelig skal jeg bære dem, så de mister mindste værdi. Det vil sige, at selvfølgelig ved jeg, at den her og den her, det er en god investering, men måske er noget, og ugerne er en god investering. Så det er ikke fordi, at jeg udelukkende tænker investering, når jeg tænker smykker på den måde. Det er mere noget, jeg kan give videre. Det er på armbror, det er meget simpelt hverdagsure. Jeg har en kollektion på 6-7 uger. Det var det første, jeg købte hos jer. Sådan vi lærte hinanden at kende i hvert fald. Batman, kalder de den. Oysterlink, Oysterflex, GMT. Meget pænt til hverdag. Ikke noget pral, dem der ved det, de ved det. I forhold til GMT-serien af Hulk og Pepsi og alle de her ting, så er det mit favoritur. Det har jeg været meget glad for. Det kan holde til alt. Det er en god ting altid at have. Det mister ikke sin værdi. Den ved siden af her, det er en Gucci-link, som jeg har købt til min bror gennem Kabani også. Han er lidt mere til de store ting. Det er til min bror. 18 karat hvid guld diamanter. Havde det været Branks for 2 år siden, så havde jeg lagt den. Hvem siger ikke, måske jeg lige låner den til et bryllup eller 2. Den er flot. Den er rigtig pæn. Sølvkæden her, det er faktisk en gave. En gave fra Al-Kabani Vesterbro-brødrene. Det er bare et masterpiece i sig selv. Altså, det er da et piece, som man vil kunne lægge, lad os antage, til et show eller til noget andet, ikke? Selvom man ikke går med det. Men man siger ikke nej til sådan en flot gave. Den er specielt lavet til Branks. Det sætter jeg pris på. Det er et flot stykke arbejde. Du kan se diamantsætningen, hvordan den er sat, flower sat. Der er ikke nogen huller i. Den vi har i midten her, det er faktisk en gave fra mig til min søn. Han har smidt så mange smykker væk. Det er en sølv og moissanite tennis chain med vedhæng. Med en tekst, som betyder meget for mig. Og det er jo også det, som de har i butikken her. Der har de jo mange forskellige muligheder, men i takt med, at hans far ikke går med guld, så går han heller ikke med guld. Og du ved, jeg synes, den her, det er et smykke, som lad os sige, han er jo i den alder nu, hvor han er vild og ude hele tiden, at man har råd til at miste det, hvis det nu er, han mister det, ikke? Ellers så skal han nok få den store chain en dag, ikke? Den er jeg i hvert fald blevet vildt glad for. Det næste, vi har her, det er en Cuban link i hvid guld. 18 karat diamant, 18 karat hvid guld, bust down diamanter. Det er et statement piece, du ved. Den er god til at have til et vedhæng, som vi er i gang med at konstruere. Og det virker til alt. Det kan lægges til alt. Den er ikke for tyk, den er ikke for tynd. Det er en meget flot kæde, altså rigtig godt håndværk og solid. Jeg har haft mange Cubans igennem årene, men den måde stenene er sat på her, Flowerset VS sten, som du ikke får andre steder til den her pris. Lad mig sige det sådan. Grunden til at vælge dem med sten i, det er fordi, at de skabes under pres. Jo. Okay? Diamanter skabes under pres ligesom os. Så når jeg bosser noget ned, andet end uger, som jeg har gjort mange gange, mange tid, så er det smykker. Det er det eneste. Jeg tager ikke en plain chain på. Ja, den er super glad for, den her. Så har vi et smykke, jeg købte også her sidste omgang til min kone. Almindelig guld. Hamsas hånd. Det har mange navne. Og guld. I 18 karat guld. Mosaik.
sat sten, der ligner lidt et glasvindue. Den måde, de små baguettes er sat på. Nogle gange så hjælper det ikke at komme hjem med blomster. Så skal man have lidt mere, især når man handler, ikke? Så skal man ikke glemme dem, man har kært. Men det er et flot piece, og det er et piece, der aldrig går mod. De 2 steder, jeg handler mine smykker, de kan være deres ting. Lige så vel som at man har sine specialister, så er de her på Kabani meget alsidige og kan meget forskellige ting. Men de kan levere dig nogle priser på nogle GIA og på nogle, hvad end de er, der begærer, som ingen andre kan i København. Det kan jeg fortælle dig nu. Det her piece, det er mit yndlingspiece til dato. Og det finder I ud af meget snart, hvorfor. Og hvis det loaded, bruger vi overloaded.